Hej nørder. Hej nørder. Og velkommen til årets snegleræs. Ja, det må man sige. Vi har 9 deltagere i form af 9 helt almindelige snegle. Som vi har fundet i vores have. Yep. Og snegl nummer 1, det er Henning. Snegl nummer 2 er Bo. Og snegl nummer 3 er Mark. Snegl nummer 4 er Lucky. Snegl nummer 5 er Lasse. Snegl nummer 6 er Bob. Snegl nummer 7 er Happy. Snegl nummer 8 er Turkish Delight. Og snegl nummer 9 er Black Beauty. Vi er simpelthen samlet her for at se, hvilken snegl, der er den hurtigste til at komme ud af boksen, som vi har lavet med tape. Og vi sætter gang om 3, 2, 1, go! Og de trækker hovederne tilbage lidt. De trækker hovederne tilbage. De er allerede gået godt i gang, og vi kan se her, at nummer 7. Er det nummer 7? Jeg tror, det er nummer 7. Er det 7? Er det Happy? Nej, det er nummer 9. Det er nummer 9. Det er Black Beauty, der simpelthen kravler henover. Det er Black Beauty, der er på vej henover. Det er jo fantastisk. Jeg tror, det er henover Mark. Ja. Henover Mark, og vi har altså også Lucky, som er... Det er meget svært at skrive numre på snegle, det kan jeg godt fortælle med det samme. Og udenbart så er der ikke rigtig nogen, der er tæt på målstregen overhovedet. Det er vitterligt kun hen over hinanden. At Hvem sætter du dine penge på? Jeg sætter mine penge på Henning. Ja. Henning eller Lucky. Jeg tror Lucky er godt. Nej, ved du hvad, jeg tager den på Lucky. Jeg tager Happy. Og vi kan se allerede nu, at... nummer 2, Bo stikker af. Bo stikker af. Han har fundet ud af, at den der pærevælde altså ikke er en god ting. Og nummer 9, Black Beauty, er simpelthen... Hvem er det, der vælter? Hvem er det, der vælter? Vi har vælter, jeg tror vi også videre kaldte den hvide for Gandalf på et tidspunkt, men jeg kan ikke huske det. Det hedder den ikke længere. Den hedder den ikke længere, den hedder Lasse, tror jeg. Og Lasse er væltet, er simpelthen blevet væltet ned af en anden snegl, af Turkish Delight. Og i mellemtiden så er Henning stukket af. Henning men det er Black Beauty altså også. Henning helt ud. Nej, er det Henning, er det Bo? Jeg forstår det simpelthen ikke længere. Henning er oppe. Henning er oppe, og Bo er på vej ned. På vej ned, ja. Hvem er det, der bliver... Og Black Beauty er også stukket af, mens resten de ligger i en pærevælling her i midten. Og det er et spændende løb. Og vi kan se her Black Beauty, der simpelthen er... snegler sig afsted. Ja. Snegler sig afsted. I det vildeste slimspor. Nummer 2, der er Bo. Begynder også at bevæge sig væk. Og Henning er altså også godt på vej. Henning er tæt på målstregen. Jeg tror faktisk, at Henning muligvis er vores vindersnegl. Ja, det kunne godt være. Det kunne godt se ud til det. Og nu er det feltet begyndt at stikke af mod højre. Ja, hvem er det? Hvem har vi der? Det er et godt spørgsmål. Jeg kan simpelthen ikke se det. Er det Lasse, der begynder at gå helt mod højre? Og bliver det Black Beauty, eller bliver det Lasse, eller bliver det Henning? Det bliver svært at se. Bo er nærmest Black Beauty. Black Beauty strækker sig. Black Beauty strækker sig. Og det er... tæt på målstregen. De skal over målstregen jo. Det er han allerede på det hvide. Black Beauty. Er det han eller hun? Nej, det er hermafroditter, det er lige meget. Eller termofroditter. Termofroditter, det er sådan noget, hvis det bare er temperaturen, der... Ja. Men i hvert fald... Black Beauty og Black Beauty Lasse, af nu. Black Beauty er simpelthen stukket af. Lasse, han drejer forkert. Han drejer op af den hvide linje. Det er rigtig dårlig taktik. Og Henning er drejet hen mod Lasse simpelthen for at fange ham, men Black Beauty har simpelthen forstået, hvad spillet handler om. Og er på vej ud, og lige vi har Bo følehorn henover. Vi har Bo, der strækker sig alt, hvad han kan, og Black Beauty bare virker rimelig modsat mod... Og vi har Black Beauty over målstregen. Black Beauty er vinderen af dette års snegleræs. Snegleræset 2015, er det sponsoreret Nordic. Det er fantastisk. Prøv at se den vinder. Prøv at se, hvor glad han er. Hvordan har du det, Black Beauty? Det tror jeg er fint nok. Det er super fedt, at jeg har vundet snegleræset, men jeg vil gerne hjem nu, hvis det er okay. Og så det kommer han også. Vi smider dem ud i hængen. Ja. Og tusind tak for, at I kiggede med til årets snegleræs. Vi ses igen næste år til en heftig omgang snegleræs. Ja, og så kører vi jo også en ny, som bliver Ehrenhop. Ehrenhop, det bliver bare spændende. Glæder til efteråret. Ja, Ehrenhop, det er det nye. Hej nørder. Hej nørder.